Hej. Jeg vil fortælle jer lidt om vores Sunshade and Privacy Sleeves and Covers fra Filbert. Det smarte ved dem er, at de kan bruges til flere ting. Jeg kan have dem som et etui, hvor det egentlig ligner et meget almindeligt computer cover. Men når jeg lyner op her og får den åbnet, så har den faktisk flere funktioner. Hvis jeg tager min bærbare computer eller min laptop og lige får forbundet sådan nogle elastikhjørner her, med selve laptoppen, så kan jeg faktisk få dannet en afskærmning her via nogle magnetlukninger i siderne. Det gør det smart, hvis man er ude et offentligt sted og ikke har lyst til, at alle skal se ens ting. Vi har tilsvarende også en løsning til f.eks. din tablet eller iPad, hvor du på samme måde får den åbnet, placerer din tablet eller iPad her, og bruger elastikhjørnerne til, den sidder fast. Og så får I sat afskærmningen på her via magnetlukningen. Og så kan du faktisk sætte den op, så den er stabil, når du ser noget, så du ikke behøver at holde den hele tiden. Sunshade and Privacy Covers and Sleeves, de er lavet som en solafskærmning, så du har mulighed for for eksempel at tage dit arbejde med udenfor, eller at underholde børnene, uden at de skal få genskær i skærmen, når de sidder ude i solen. Afskærmningen behøver ikke nødvendigvis at skulle bruges udenfor. Den kan også med fordel bruges i for eksempel det offentlige rum, når du sidder i toget og ikke har lyst til, at din sidemand skal kigge dig over skulderen, eller hvis du på kontoret er i gang med en vigtig opgave og ikke har lyst til at dele den med resten af dine kollegaer i det åbne kontorlandskab, så har du mulighed for at skærme lidt mere af på den her måde. Når du er færdig med den, så klappes den lige så nemt sammen igen ved at tage magnetlukningen op og folde den sammen, og så kan den faktisk fylde næsten ingenting. Og det samme kan du gøre med computerens eller laptopens, hvor du simpelthen folder den sammen, så det ikke rigtig fylder noget. Du skal lige have den ud over elastikholderen her, og så kan du faktisk folde den sammen her på bagsiden og tage din computer med dig igen. Det er super smart og en nem måde at transportere det hele på, så du har det hele samlet, hvor end du skal hen. Den findes i forskellige størrelser, både til laptops som den her, til iPads og tablets, men også til MacBooks. Du kan også få en udgave, hvor det er mere som sådan en sleeve, hvor du har din iPad nede i, og så kan du nemt transportere den derhen, hvor du vil. De findes også i forskellige størrelser, altså tommer. Alt efter hvilken størrelse din laptop eller MacBook eller tablet har. Og den findes også i forskellige farver, alt fra sort og grå til rød og pink eller lyserød, som den her fancy en. Sunshade and Privacy coversne er lavet af miljøvenlige, genanvendelige og giftfri materialer. Selve overfladen er behandlet, sådan så den kan modstå mere, og den er vandtæt og risefast. Den er fremstillet af vegansk læder, der er lavet af kompositlæder og en blanding af harpiks og glasfiberharpiks. Det gør, at den blandt andet kan holde ud og være i solen over en længere periode, og især også højsolen hen over sommeren. Med vores afskærmning og computerskygge for Filbert, jamen der kan du tag din computer eller tablet med ud, hvor end du er, og nyde det gode sommervejr, og du behøver ikke gå på kompromis med at arbejde og være udenfor, eller at se en film ude i haven, hvis du skulle have lyst til det. Du finder hele udvalget af vores sleeves og covers inde på vores hjemmeside under fritid, tasker og kufferter og computertasker. God fornøjelse med produkterne, og tak fordi du så med.